Og så burde du også være der. Hej og velkommen til Roblox, og i dag spiller vi alle mulige random spil. Og det er faktisk ret pinligt, det her det er min. Jeg har spillet det alt for meget. Det er lukket lige nu. Jamen, hvordan åbner man? Jeg ved ikke engang, hvordan man åbner det. Hvorfor er ham her to år for år? Prøv at se. Det er faktisk, hvad sker der for det der? Jeg ved ikke, om det er en kvinde eller en mand. Jeg er meget i tvivl. Det ser da godt ud, det her. Det lover godt. Det er... Hvad med dig, skat? Hvordan åbner jeg? Jeg ved ikke engang, hvordan man åbner. Hvordan åbner jeg min restaurant? Tryk på... Åbn. Jeg skulle heller ikke helt. Sådan der. Nu. Så kommer der allerede folk ind. Okay, dejligt. Jeg spillede det alt for meget på en tidspunkt. Det var faktisk okay, men det blev bare irriterende, fordi prøv så her. Prøv så her. Hvor er du hen? Hvor er du? Hvor... Ja. Stikker du bare ind? Åh, nu ved jeg godt, hvorfor der var... Nå, du... Jeg er en dreng, der stod... Nej, hvad? Der er en person vej ind i... Prøv at se herovre, Kasper. Nå, okay, så er der endnu en person. What? Hvor mange mennesker har du lige inden i dig, mand? Det var tre personer oven i en. Hører du flere? Det er som der er med det. Nu kommer folk ind. Fint. Og så er der så folk, som du siger, de vil gerne have en eller anden specielt. Fint nok. Så har vi så en hel masse folk her, som der laver mad til tjenerne, går over og tager bestillingen, går herover og siger til dem, I skal lave den her bestilling, og så tager de maden, og så går de så tilbage igen. Det som der så gjorde, at det var for, at jeg spillede det så meget, det var egentlig bare fordi, jeg kan godt lide nogen form for simulær. Og der er sådan en tidsbedriv, det er ret nice. Ja, det er det, og så kan man høre noget komedielatte på internet. Jeg hører meget Hans Madsen og sådan noget. Og nu laver han en land. Nu han lavede en suppe, så gav jeg til at tage den. Det kunne måtte jeg så ikke. Jeg er chefen her. Okay, jeg tager dig. Og så, jeg ved ikke, hvem det er, du, der skal have den. Jeg tror, det er dig, som der skal have den. Eller du... Det var fordi, det, når de så går, så ligger de pengene på bordet. Og så skal jeg så, fordi tjenerne er simpelthen så fatsvage i det her. De gider ikke tage pengene. Så jeg skal gå rundt og tage penge, så jeg kunne ikke bare gå ud i bad eller sådan noget. Fordi så lige pludselig kan der ikke komme flere folk ind, fordi så ligger der penge på bordet. Oh my god. Ja, okay, det og kan det jeg faktisk godt se. Det er bare så irriterende. Hvor er dit hus hen? Min restaurant. Restaurant. Det ved jeg ikke. Hvor tænker du, den skal være her? Det ved jeg da ikke. Har du ikke... Du må da have sat den en ned. Nej. Det gør man da fra starten af. Nå, jamen jeg tror, jeg fik sådan en japansk restaurant. Jeg ved ikke, hvor den er henne. Jeg fik en japansk restaurant. Jeg aner ikke, hvor den er. Det der ærlighed med ærlighed kom med dig i hvert fald. Det er ærlighed, ja. Og så kommer så ind her, det er så længe siden jeg spiller det. Jeg ligger så nummer 1 herinde lige nu. Ja, det er vildt, ikke? Og så kan man så købe en hel masse ting ind. Det er heller ikke blevet opdateret, siden jeg spillede det for en halv år siden. Jeg elsker hvor primitivt alt det her det er, og alligevel så må det bare være så fedt, bare grind. Altså bare blive med at bare spille og sådan noget. Ja, altså. Åh, en diamond radio, man. En diamond, jeg ved ikke engang, hvad den koster. Den koster kun $30, så. Okay, jeg tror ikke, det er. Hvad koster den der? Den koster 50. Det koster sølv, den koster 30. Okay. Hvorfor koster en sølv og en diamant? Diamant. Jeg ved. Kontakt. Hvor ser ham her? Hvad er det, kan være ham? Hvorhen siger du? Hey, er du okay, Marker? Hej. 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 Okay, de er simpelthen så bizarre. Jeg tror, der er noget... Du har vist nok noget hængende. Hende. Bum, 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 han har, bum, han har vinger. Bum, bum, bum. Ja, sådan nogle papirvinger. Prøv lige at kigge. Lad papir. Papir. Og det er sådan en bog. En bog der. Hey, hvad fanden er det for noget? Du kan da ikke bare sende en bog ind i mig, mand. Jeg er en af dine kunder. Det gør man da ikke. Det sætter da ikke folk. Altså, hvad tænker du på? Simpelthen. Nu nakker vi ham. Vi nakker ham. Vi nakker ham.
Altså, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Vi går over til det næste spil. Godt. Og vi er til det næste spil, fordi det her, det var faktisk en på min livestream, som du sagde, hey Kasper, kan du ikke lige prøve det her spil? Så tænkte jeg, nej, det ved jeg ikke. Det. Men ved du hvad? Ved du hvad? Det gør jeg sgu alligevel. Og her kan man så vælge hund eller kat. Jeg vælger hund. Hvad for en navn skal hunden have? Karl? Noget Knud? Knud? Hvad? Petland was killed by Roblox! Den tror... Knud er sgu da ikke! Hvorfor står der stadig bare Pet? Nej, jeg kan ikke kalde den det! Jeg kalder den kraften for Kasper! Goddamn, hvad kalder du? Pet? Det kan godt. Pet, kom her! Ja, hvor det er den der? Prøv at se, hvad jeg kaldte min. Prøv at se, hvad jeg kaldte min. Du hedder bare Pet? Nej, prøv at se, min er en kat, din er en hund. Kasper, kan du ikke læse navnet på min? Der står kun Pet. Gør der? Nej! Den hedder Kasper Dumme. Kasper Dumme, hva'? Fuck dig! Hvor er du ond? Prøv at se, prøv at se den liste, der er, hvor mange penge folk har! Der er ingen sådan, der har en million! 5 milliarder. Okay, prøv lige at overveje, prøv lige at gå ind på den der shop dernede. Premium shop. Prøv at se, hvor meget det koster i Robux. 12.000! 40.000, prøv at kigge derude sådan af. Nej, det er løgn! Det er løgn! Fuck, det tager mange penge fra folks lommer, altså. Tænk, altså, oh shit. Ja. Folk er ikke raske, mand, når de går ind og spiller det her. Undskyld, hvis I er helt vilde med det her spil, men... What?! Hvordan tjener man penge i det her? Er der noget i dørene måske? Please, se, der er noget spændende i dørene. Oh my god. Det er løgn. Det er simpelthen for vildt, det her. Der er ikke engang... De har ikke engang givet sig at bruge tid og kræfter på at lave noget. Det er bare sådan en dør. Det er simpelthen løgn, det her. Hvor er det dårligt lavet, det her. Det er så ekstremt dårligt! Nå, så skal man tage guldmønter. Prøv at se, Kasper. Det er sgu da sjovt, det her. Prøv at se. Der ligger guldmønter her, ikke også? Få din pet til at gå hen og spise den. Og så skal der så gå... 5, 4, 3, 2, 1. Så den spiste én guldmønt. Han spiste kun én guldmønt! Ja, på 10 sekunder. Kasper er dum. Fuck dig! 34? Okay, jeg håber, det virkelig den får meget ud af det her. Spis noget! Ad den der! Spis den! Der går 20 sekunder. En guldmønt! Fuck dig, din åndssvage køler! Tag en af de store, tag en af de store, Kasper. Okay, så sidder man så her og... Okay, hvad fik du? Der fik jeg 3. Fuck off! 30 sekunder! Jeg håber virkelig, jeg får den. Det går nu, jeg fik den jo først. Jeg fik en mønt. Ved jeg det. Man skal have det er simpelthen løgn, det her. Og man skal trykke på dem. Ja. Det tager 30 sekunder for mig at få den her. Ej, men hvor er det dumt. Oh my god. Shit, man. Og man skal have 25.000 coin for at åbne op for den næste. Og den her tager 2 minutter. Og jeg skal her over, tag den der, tag den der kist. 2 sekunder. Tag den kist og så sig, hvad man får. Det tager 500 sekunder. Hvad? 500 sekunder. 5 minutter. Ja, det vil faktisk vi speeder det her op, så vi finder ud af, hvad for noget det er. Men... Hold da kæft, mand, det er action, det her.
Det er action på højere plan. Det er jo bedre end at se en Michael Bay-film, det her, mand. Det er det jo, og det kan jeg ikke sige noget imod. Det er det. 100%. Jeg dropper porno for resten af mit liv, og så går jeg i gang med det her i stedet for. Det er jo simpelthen genial det... gameplay, det her. Altså, for fanden. Undskyld, hvis der sidder nogle børn og kigger på, men se mig, skriv i chatten. Der er det, som der gør, at det her er så sjovt. Jeg fik 10 coins! Hjælp med den her, hjælp med den her, Kasper, hjælp med den her, please. Jeg kan da ikke hjælpe med den der. Jo, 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 prøv bare at trykke på den. Jeg tror, der går 5 minutter eller 6 minutter. 3 minutter? Nej, 300 sekunder. Ja, det går hurtigere. Prøv at se ham, det derovre! Prøv at se! Holy shit, mand! Hvor mange dyr har han ikke lige? Det er sådan nogle, der brænder og sådan noget. Han har 59 pet! 59 pet! Og han har 1 milliard. Og han har, prøv at se, hvor mange mooncoins han har deroppe i toppen. Nej, det er løgn! Det må være en eller anden 30-årig mand, der sidder og gamer det her for vildt, mand. Vi er nødt til at have flere til at spille det her, fordi det ser ud som om, at vi får den her kiste sammen. Fordi det går hurtigere end normalt. Ja, det gør det, når der er to, så går det dobbelt så hurtigt, jeg er ret sikker på. Jeg kan det virkelig ikke. Se, please, jeg sidder næsten, jeg er nødt til at lave en separat video, hvor jeg bare spørger, hvad er det, som vi, jeg vil ønske, jeg kunne lave en engelsk YouTube-kanal, og så spørge folk, hvad er det, folk gerne vil, hvorfor vil de spille det her? Det er så røvsødt! Sådan der, Kasper, nu får vi den, er du klar? Hvor meget får vi? 32. For at vente i 5 minutter. Oh my god, hvor meget. Prøv lige at vente. Hvor du ikke. Handler det seriøst kun om at få pet, og så få hatte til dem? Oh ja. My god. Hatte, og så få en hel masse pet. Hvordan får man overhovedet pet? Jamen, det gør man da. Crazy. Okay, vi går over til den næste simulære spil, fordi jeg skal vise Mads endnu en. Så der er endnu mere genial end det her. Så vi ses lige om lidt. Hej, velkommen, og vi er kommet til nummer 3 af simulatorspil i den her liste af dårlige simulatorspil. Fordi det her, det er faktisk ikke en helt dårlig. Fordi det, som der er med det, nu har jeg spillet det alt for mange gange. Nu skal jeg lige se, hvordan man gør det her. Claim, okay, man skal trykke på E. Sådan der. Jeg har alle de her bier lige nu. Fedt. Jeg har en rare bi. Nej, fuck dig, du får en rare bee, okay. Jeg har også garanteret det en eller anden. Det er meget, meget langt til siden jeg spillede det, fordi så blev det altså kedeligt. Men jeg tror nok, jeg har spillet det i 30 timer eller andet. Jeg er engang på listen. Men lige meget. Jo, jeg ligger som nummer 3. Så står man simpelthen her, og så går bierne så i gang med at så, eller tage alt det her. Og du kan så kun have 200 lige nu. Ja, selvfølgelig. Okay. Nice. Det, som der så er med det, det er, at man samler det her sammen, og så når man er så fyldt, så skal man så gå over til sin område, og så kan man så få penge ud af det. Det, som jeg så synes, der er sjov ved denne her, eller det var det værds for fra starten af, det er, at der er opgaver. Der er, hvor er det? Herover tror jeg nok. Hvor er du henne nu? Jeg tror, at jeg skal lige have solgt det her. E, make honey. Be yourself. Så laver jeg så honning. Jeg elsker at det smiler. Ja. Så kan man få nogle opgaver, og så går man så ud og skal samle nogle ting sammen, så får man nogle gode ting fra legendaries bier og sådan noget. Og hver bi her gør faktisk noget forskelligt. Og ja, altså, det er kedeligt, når man har så spillet det i lang tid. Men her kan jeg da i det mindste mærke, jamen, der er nogle mennesker, som faktisk har brugt en lille smule tid på at lave det, i stedet for den der pet simulator, som vi lige kiggede på. Det var helt bakkende kedeligt. Og jeg aner faktisk ikke, hvad det er, jeg skal. Og så angriber jeg så mod en edderkop her. Wow!
Nu kan min beer level op lige pludselig. Det her, de Vores hvor sunflower field. Nå, det er den der over med... Okay. Jamen, nu går jeg hen, fordi du kan nok ikke komme herhen. Fordi det du er ikke højt nok level. Men nu er der kommet en update, som der gør, at bier og sådan noget kommer op i levels lige pludselig. Ja. Det synes jeg faktisk... Det synes jeg legit, der faktisk ser ret spændende ud. Virker ret interessant. I hvert fald mere interessant end det der pet simulator. Ja. Hvordan kunne man spille den hele livestream? Det forstår jeg ikke. Det forstår jeg. Jeg er også fuldstændig overrasket over, at der er så mange, som der spiller det. Hvor primitivt. Ja. De har ikke engang lavet ordentlige vægge. Altså, man kan ikke bare gå igennem dem der hus der. Ja. Altså. Ej, men for hulen da. Ja, det er dejligt, når man virkelig, altså... Man kan bare mærke, det her har jeg aldrig nogensinde købt noget fra, skal der også lige sige til de folk, som nu kigger med. Jeg tror faktisk ikke, at der er noget særligt, man kan købe. Jo, der er shop. Jeg kan købe mig æg. Forskellige æg og sådan noget, men prisen den er ikke sindssygt høj. Det er 100... Jeg ved ikke engang, hvad Roblox, de mønter koster i det her spil. Nej. Undskyld. Det er mikrofonen, som der lige sprang i luften der. Ej, men jeg tror, det var mikrofonen skrattede lidt. Jeg tror, det må være det, der gik galt. Det var en pumpe, der sprang. Og er du stadig inde i server? Ja. Ja, min server, jeg tror min spil gik ud eller andet. Jeg ved ikke lige, hvad der så er sket. Men i hvert fald, det er Beer Simulator. Vi går over og prøver en anden lige om lidt, så vi ses lidt. Og vi er tilbage til den aller sidste simulatorspil. Aner ikke, hvad det er, men der er en, som er meget glad her. Der er en, som der hopper hele tiden. Fedt. Og nu venter vi lige på Mads, til at han kommer ind for rummet. Ja. Han kom der. Ja, hold da op, hvad er det her? Jeg aner det ikke, men vi skal snakke med ham der. Ja, click here to talk. Hvordan når der? Okay. Hallo, newcomer. Nice to meet you. My name is Safu Pian. Hallo, newcomer. Nå, okay, jeg tjener det sammen. Undskyld. Just call me Seth, for short. I will train people to use superpowers. You'd like to learn to use superpowers, right? I can help you get started. You need to know that I will not be, that this will not be easy journey. It will take long, and though may will certainly be worth in it in the end. You will need to practice and train very hard to cross from the realm of humans and step into the realm. Yeah, blah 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 blah. Hvorfor er der så meget, mand? Hvad sker der? Det skulle læse sådan en. Mission complete. Prøv at se, Kasper. Hvordan gør du det? Tryk dernede i 1 og 2. Hvad gør man? Hvordan gør man den? Dernede ved... What? Træner jeg styrken lige på? Hvordan gør du det? Okay, hvordan gør du det? Hvad? Jeg trykker bare... Nå, sådan der. Jeg skal nok blive færdig. Jeg bliver den bedste... Superheld i hele Det har jeg masser af tænkt med det her. Sådan her, man kommer med i Marvel-filmene alle sammen. Marvel! Men det var da helt vanvittigt, så meget man skulle læse. Ja. Det er børn, der spiller det her. De har da ikke overskud til sådan noget. De vil bare gerne have noget hurtigt. Ja. Det er utroligt, at den er nummer to på... Men selvfølgelig, de vil selvfølgelig også gerne være superhelte, så altså. Superhelte? De synes sikkert, det virker hvem mere... Hvem ikke, hvad det er? Nævn en, så der gider være en superhelt. Jokeren. Ja. Hvad laver du? Hvorfor? Skal man nu... Man skal til 100 for at have den her. Jeg tror altså ikke, vi bliver til superhelte lige i dag. Jo, vi gør så. Det gør jeg hver dag, det her.
Så tis det lille dreng, så vi fortsætter her om. Skulle vi gå ned og tage en McDonald's og home? Lad os gå ned på McDonald's og få en lille cheeseburger. Ja, jeg vil gerne have nummer 3 og nummer 4 og en Coca-Cola. Okay. Hvad snakker du sådan der? Det ved jeg ikke. Jeg ringer til politiet. Lad være med det. Fuck rundt. Bam bala bam. Bam bam. Så der bare smed det. Dans for mig, min dreng. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Jeg håber ikke, at den her video bliver copyrightet på grund af sådan. Den her video er copyrightet af Havn. Det kan måske godt være, vi skal vende tilbage til det her spil på et andet tidspunkt. Nu har vi i hvert fald lige fået snuset til nogle af dem her simulatorspil. Yeah. Set hvor primitive de kan være, og hvor faktisk godt hvor gode de kan være på samme tid. Oh my god, ja, det altså... Jeg synes også, hvis I gerne vil se mere af det selvfølgelig, så ja, vi vender sikkert tilbage til det her. Ja, det skal vi nok. Så ja, tusind tak fordi I så med på den her video. Jeg håber på, at I nød det, og jeg håber på, at det, jeg har fået redigeret det godt nok. Så I må have en pragtfuld dag. Så vel er det, jeg skal lige prøve på det der igen. Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. No, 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 no. She messed with the temperature. Harmless.